Det er pinligt at se nogen, der lider og ikke kan acceptere lidelsen. Det skaber pinlighed omkring dem mange gange. Jeg ved ikke, om det kan kalde pinlighed, men det skaber en eller anden en forkerthed på en eller anden måde, ikke? Og fordi den er også inde i dem selv, eller inde i os selv. Så det er det, jeg mener med ekstra lidelse. Du har lidelse, fordi han er syg, og fordi han dør. Han har lidelse, fordi han er syg, og han dør. Der er, sådan er det. Ja. Og i den grad, vi kan acceptere det, slipper vi for ekstra lidelse. Ja. Så det er meget vigtigt, at vi kan ligesom få det på plads. Fordi det er absurd at tro, at hvis man nu bliver oplyst Buddha, så får man aldrig kræft, for eksempel. Der er en chance for, jeg ved ikke, hvor høj procenten er, men der er stadig en rimelig god chance for, at man får kræft, eller dør af hjertestop, eller hvad det nu er. Det kan ikke undgå at blive syg. Vi kan ikke undgå at dø. Men vi kan undgå, at den ekstra lidelse, som vi hele tiden putter på os selv, er næsten det eneste øjeblik i vores vågne liv. Har jeg ret? Mm-hmm. Desværre har du ret. Desværre? Ja, desværre, ikke? Ja, for så må man jo se på det. Så må jeg jo se, at det er jo det, jeg gør, jeg prøver for det. Jeg kan ikke jeg lægger det ude på nogen. Det er mine børns skyld, at det er så hårdt, eller jeg bliver så træt, eller jeg går en tur med hunden, jeg ikke har lyst, og det der. Så må jeg jo se, at det er mig, der er ansvaret for det, og gør det selv. Er det ikke fedt? Nej. Ah, okay. Det er hårdt. Altså, i det, man opdager, at der er et andet perspektiv, og der er en anden vej, så bliver det fascinerende, og så bliver det spændende, fordi så kan man pludselig flytte sig lidt hver eneste dag. Ikke? Så kan man formindske den ekstra lidelse, man putter på sig selv og andre hele tiden. Den kan begynde at stille og roligt forsvinde mere og mere og mere. Det kræver, at man så vidt muligt får fjernet hovedårsagen, som er, at jeg eksisterer som en separat enhed, og jeg skal have min vilje, og så videre, så videre, og nu kommer ud af det. Det er den ene ting af sagen. Den ene side. Den anden side er fuld accept af tingene, som de er her og nu. Det betyder ikke, at man ikke skal ringe efter en ambulance, hvis der er en, der falder og brækker et ben. Så der kommer man også ind i noget, som er vanskeligt at forstå for folk. Fuld accept. Det siger, så skal jeg altså bare ikke gøre noget ved noget. Mm. Nej. Vand løber stadigvæk nedad. Spændende. Mm. Det er meget spændende. Så endelig og absolut fred i sindet, eller nirvana, kræver altså, at vi opdager, hvad vi selv er. Og det opdager vi ved at sætte os ned og se efter. Det kræver, at vi opdager, hvad virkeligheden er. Hvad der kan forandres, og hvad der ikke kan forandres. Hvis et træ er for stort, så kan jeg ikke vælte det ved at stå og skubbe til det. Hvad er realistisk? Vi bliver realister, med andre ord. Hvis nogen, der falder og brækker ben, så ringer vi, tager vi dem til på hospitalet, ringer efter ambulance, kører dem selv, hvad der skal til. Får lagt gips på. Hvis der er nogen, der har kræft, så finder vi ud af, hvad gør man ved det? Og der er det så godt og positivt, vi nu kan. Men visse ting kan der ikke gøres noget ved. Hvis vi falder ud fra femte sal, så falder vi nedad. Vi kan ikke vende og falde opad. Det er absurd. Så vi bliver realister. Hvad gør man og i fjern? Der kommer fuld accept ind. Fuld accept af tingene, som den er. Det vil sige, at vi bliver meget mere klarsynet og kan lettere se, hvad kan der gøres, og hvad kan der ikke gøres. Og så gør vi det, der skal gøres. Hvis der skal vaskes op, skal der vaskes op. Det er dumt at blive frustreret over, nu skal der vaskes op. Det skal der så gøres. Det er ikke noget, man kan komme udenom. Hvad gør man i meget komplekse situationer, hvor der er mange mennesker og væsener, der er aktører i det? Politiske situationer, finanskriser. Altså jo mere vi bliver vant til nirvana-perspektivet, jo mere naturligt og spontant og så at sige korrekt vil vi agere, vil vi handle.
gøre det så at sige rigtigt. Men det såkaldt rigtige kan mange gange se forkert ud. Det er et problem, fordi hvis andre sidder og ser på en ting fra et egoistisk synspunkt, for eksempel hvis jeg råber af en eller anden, som er uopmærksom, så vil han tage det som forkert, at jeg råber af ham. Derimod bliver han chokeret til at blive opmærksom. Det vil sige, at det var rigtigt, så at sige. Der er hverken noget rigtigt eller forkert i ens handling, men fra tilstedeværelsesperspektivet, hvis man handler. Vi bliver vant til det med andre ord, så det er en stille og rolig forandring af vores vaner. Der er, det her buddhisme, det er sådan noget, der tager en frygtelig lang tid. Garanteret resten af jeres liv. Det er ikke sådan, at vi sætter os ned, og så har vi pludselig en fantastisk religiøs oplevelse, og så er alt fint. Alt er fint på den måde, at nu ved vi, hvad vej vi skal gå. Nu har vi opnået Buddhas vej, som det hedder. Så er det bare om at holde os på den. Det er simpelthen total forandring af alle vores vaner. Ja, fordi vi falder tilbage til egoisme. Ej, jeg gider sørme ikke lige nu. Ja, og så der skal vi arbejde hen imod at holde vores perspektiv rent. Når vi en gang for alle har opdaget, hvad nirvana-perspektivet er, det vil sige naturligt, spontant, agerende her i verden, fungerende i verden, så skal vi træne os op til at have det perspektiv, fungere fra det perspektiv mere og mere. Så det er ikke et hårdt arbejde, det er et fascinerende og spændende arbejde. Det er ikke noget negativt, det er noget positivt. Vi går hen mod mere og mere fred i vores sind og vores liv. Men første trin er opdagelsen, og det kræver meditation, og det kræver desperation. Det kræver, at vi virkelig uden undskyldninger vil finde ud af, hvad vi selv er. Og hvad virkeligheden er. Hvad er dette? Hvad er jeg? Før vi har haft en oplevelse af, hvad dette og hvad jeg er, har vi ingen chance for at få en nirvana perspektiv, fordi så har vi stadigvæk de grundlæggende vrangforestillinger, som lige nøjagtigt er det, som skaber årsagen til dukkha, de seks verdener. Og spørgsmål, det bliver så næste gang.